Vi stod over for en opgave, hvor vi skulle migrere et af verdens største data warehouse til en ny SAP-platform. Mit navn er Simon Høholt. Jeg er senior manager for BI-afdelingen her i Salling Group. Det Salling Group håber på, er jo at sikre os, at vi har den fremtidige platform, hvor udviklingen sker på, og sikre os, at teknologien ikke er forhindring for os i at ekspandere. Og det er en del af en større rejse, hvor vi skal migrere alle vores SAP-systemer over på S/4HANA. Og det var det første skridt i den rejse. Den udfordring, vi stod over for, var mængden. Altså, det er jo et kæmpe, kæmpe data warehouse, vi har. Der er jo også tilpasningen i forhold til forretningen. Vi har månedsluk, vi har Black Friday, vi har julehandel, vi har mange forskellige ting, hvor data er utrolig vigtigt for forretningen at følge op på. Det er ikke mange vinduer, man har i løbet af året, hvor man kan tillade sig at tage systemet ned i flere dage. Udfordringen blev løst ved et virkelig godt samarbejde med NTT. NTT kom med nogle gode konsulenter, og de samarbejdede rigtig godt med vores. Jeg tror, samarbejdet er jo nok det der er det primære her. De største succeskriterier i projektet har været at kunne levere en opgradering, uden at forretningen egentlig har lagt mærke til det. Og det er historisk. Og udover det, så har vi aldrig haft så stabilt et BW, som vi har lige nu. Og så har det også været en stor succes ved at kunne levere projektet til tiden og under budget. Fremadrettet betyder det jo, at vi kan skabe masse innovation og kan levere nye muligheder for at bruge data. Og det er jo helt sikkert en af vores store fokusområder, det er jo at bruge al den data, vi har på den bedste måde. Det, der betyder fremtiden for Salling Group, det er, at vi sikrer den digitale innovation. Det her, det er første skridt for at sikre, at vi er med på rejsen fremadrettet, og sikre, at vi ikke bliver efterladt tilbage på perronen, når toget kører.